Det er jo en gammel gård, som ligger i Østjylland, nærmere betegnet ved Horsens Fjord. Den er bygget i 1884 af min tipoldefar. Jeg er 7. generation her på stedet. Den blev omlagt til økologi i 1980 af min mor og far, og de har haft høns siden slut 80'erne. Jeg har overtaget gården her i år 2000 og fortsat den økologiske linje med høns og markbrug og biavl og frugtavl og limousine ammekvæg. Ja, det er jo sådan, at jeg ikke betegner mig selv som økologisk hønseavler, men mere som økologisk landmand. Og det er fordi, det er en samlet hat over mange elementer og faktorer, som alt sammen samvirker i en eller anden symbolisk forhold. For eksempel så har vi æbler i hønsegårdene, æbletræer og pæretræer, og der viser mange forsøg efterhånden, at skadesfrekvensen på æbler, som er dyrket i en hønsegård, den er lavere, end hvis det er dyrket uden for en hønsegård. Og det skyldes, at hønsene som et element i fødekæden æder de larver og insekter, som angriber æblerne. Det er en symbolisk effekt. Vi har også ammekvæg, som græsser markerne, fordi det giver os en mulighed for at have større arealer med kløvergræs, som samler kvælstof til marken. Og når vi pløjer sådan en mark om, så er der kvælstof til en kornafgrøde. Så har vi også bier, og det har vi, fordi at vi dyrker hvidkløverfrø, og de skal bestøves af bier. Og vi har æbler, og vi har pærer, og sødkirsebær og blommer, og det skal også bestøves af bier. Og det er ligesom i biologien næsten kronen på værket, at man har nogle bikasser stående, og de flyver rundt og bestøver alting. Det er en sommer uden ens egne bier, der flyver rundt og bestøver blomster. Det er ikke en god sommer. Det, der tilfredsstiller mig allermest, det er at være økologisk landmand. Og det gør det, fordi det er en konstant faglig udfordring, hvor der ikke er nogen nemme løsninger. Man er nødt til at understøtte naturen i dens virkninger, og ikke modarbejde den. Og det kræver tid at forstå det, og det arbejder vi på, og det bliver bedre og bedre. Det er også en fysisk udfoldelse. Jeg arbejder med mine muskler hver dag, og det kan jeg heller ikke undvære. Og jeg er nødt til at tænke mig rigtig godt om, for ellers så mislykkes projektet. Så det er det bedste job, der findes.